nyhedsvært. Hvor er du, Oscar? Året er 1259. København er under angreb af den vendiske fyrste Jaromar af Rogen, som gennembrød palisaden her, hvor Jarmers tårn engang stod. Nu er der kun en ruin tilbage af røde munkesten. Men i 1500-tallet, da den blev bygget, var den en af 11 tårne, som blev brugt til at beskytte København mod angreb. Og sådan er det. Ja, sådan er det. Så er vi her i Ørstedsparken. Der er masser af dejlige ender. Parken er 6 HA. Jeg ved ikke rigtig, hvad HA står for, men det er i hvert fald stort. Parken blev grundlagt af gartnerfirmaet H.A. Quist, som i 1972 til 1978 byggede den her park. Den åbnede første gang den 27. oktober 1978 for gæster. Søen, eller vandet, udgør 1 HA af parken, og det er også rimelig stort. Parken er fredet, så der er masser af fugle, som man kan fodre, og der er også rigtig mange. Der er også nogle hjemløse, der sover her, fordi at de ikke har noget andet sted at sove. Men jeg tror, det var det. Jeg har ikke rigtig andet at sige, så jeg vil give guleroden videre. Så hej. Tak for det. Hej, og velkommen til Grevinde Dannerhus. Dette hus er en institution, bygget for at hjælpe kvinder, der har vold i familien. Her kan de komme og bo sammen med deres børn, hvis de nu har problemer med vold i familien. Dette center blev bygget af Frederik den 7. For at hjælpe fattige kvinder dengang. Men nu til dag så bliver det altså brugt for at bearbejde kvinder med vold i familien. Det er også et krisecenter. Det er godt nok kvindekrisecenter, ikke? Men det er også et videnscenter, hvor der bliver skabt ny viden. Men det er faktisk ikke det, som centret er kendt for. Det her er en privat organisation nu til dags. Og de arbejder nationalt og internationalt for at stoppe al vold mod kvinder. Så lad os give et hånd. Kvindecentret. Woo! Woo! Det var alt for det. Hej. Her ved siden af mig ser I Søpavillon. Søpavillonen ligger tæt. Nej, hvad? Rolig. Søpavillonen ligger tæt på søerne i København. Søpavillonen var tegnet af William Dahlerup og opført i 1894 til 1895. Søpavillonen var rigtig beregnet til Københavns skøjteløberforening, men den blev solgt til Oscar Davidsen i 1965 og er blevet et diskotek. Søpavillonen var engang troet af nedrivning, da Jørgen Utzon ville købe Søpavillonen og nedrive det, fordi han ville bygge en svømmehal lige der, hvor Søpavillonen lå. Men det skete ikke, for den blev fredet af 1984, og den ligger her stadig.